Kender I det, at man får at vide, det var tæt på? Det er det værste i hele verden. Jeg er i min eksamensperiode lige nu, og det har gjort mig opmærksom på det her. Jeg har for nylig fået at vide, ven, giver dig 7 op eller 10 pile ned, så vi gælder bare 7 pile op. Du havde fået 10, hvis du havde sagt det. Det eller det. Man skal sgu da ikke fortælle mig sådan noget. Jeg kan jo ikke gå tilbage i tiden og lave det hele om og lige sige det. Bare for at jeg kunne få 10 eller 12. Jamen Alexander, det forbedrer din præstation næste gang. Nej, jo! Jeg er pishamrende ligeglad. Den skulle bare have været der første gang. Kan du ikke relatere til det her med eksamen? Nå, så prøver vi med noget, der er det samme. Alexander, jeg er bare gage tidligere i dag. Seriøst? Så henter jeg lige noget. Nej, det kan du ikke, for vi har spist det. Hold kæft! Igen. Ja, okay, jeg ved godt, det mekan var lidt værre end eksamen, men fuck nu det. Det her, det var så første gang, jeg lavede den korte husum. Og den korte husum, det er min sådan den her serie, hvor jeg fortæller om ting, der sker i mit liv, som jeg egentlig bare hader. Og så vil jeg prøve på at lave en video, altså serie ud af det. I må meget gerne fortælle mig, hvad I synes om det nede i comment. Og det kunne være super fedt, hvis I følger mig ind på Facebook. Der er link i beskrivelsen til hele shitet. Og så ses vi jo bare næste gang i næste video. Hej!